og det var en kæmpe, der kom. Var det en kæmpe mor, der kom? Var det det? Var det en kæmpe mor, der kom? Ja, yeah. Det var godt. De har lige spist, så de er lige lidt tyk på maven. Ja, I er lidt tyk på maven. Det er I altså. Og det her, det er gul. Ja, og den vi sad med først, det var brun. Det var brun, gul tæppe, brun dreng. Her har vi rød tæppe. Rød tæppe. Her har vi grøn dreng. Grøn dreng. Og I kan se her for eksempel, at rød tæppe er større end grøn dreng, så man kan ikke altid regne med det der med kønnet. Og det var brun igen. Og det var gul igen. Og den her, den hedder turkis. Turkis dreng. Ja. Og her har vi lyserød. Lyserød. Ja. Og brun. Her har vi lilla, lilla pige, lilla pige, lilla, rød, lyserød, turkis, gul, orange, orange, ja, hvad er det godt, brun, turkis, grøn. Jeg har ikke vist dig. Grøn. I er godt nok beskidte. Og det er I altså. Og grøn. Og grund til, at de er sådan fedtet i pelsen, det er simpelthen fordi, at de træder op i deres mad, som jo består af hakkekød. Altså det, vi kalder barf, som er alle mulige former for kød og knogler, som er det mad, som sådan nogle hunde i virkeligheden burde spise, hvis der ikke var nogen, der havde fundet på at skulle tjene penge på at lave tørkost i stedet for. Og når de så træder op i det, og træder på hinanden. Ja, og lige før, da jeres mor var inde, så var hun så flink, at så kastede hun mad op til jer. Ja, så kastede hun altså det mad op, hun selv havde spist. Og så gav hun det til dem. Hun kunne selvfølgelig ikke vide, at vi lige havde fodret dem. Men det er meget naturligt i den her alder, at moren kan finde på at gøre det, når hun synes ligesom, at de plejer at sige, at de presser for meget på hendes bryster, altså hvor de kræver en masse mad, så tænker hun godt, så vil det være tid til, at man skal give dem noget mere. Og så kaster hun sin egen mad op, og det vil godt klar over, derfor så havde vi været så søde og fodre mor Ronja, så cirka 2 timer før, og hun havde så været ude 2 timer, så håbede vi, at hun havde ligesom valgt at sende maden ned i sit eget system. Men nope. Da hun kom ind, så kastede hun det op, og så spiste de også det. Og så fik de lige dobbelt mad, ikke også? Dobbelt morgenmad. Ja, ja. Kom ikke her, hvor de kan se jer. Ja. Ikke hen til kameraet da. Kom her hen, brun. Ja. Det er turkis og gul. Se, jeg har stået op i maden, ikke også? Orange, rød, og brun, og lilla, og lille grøn, og lille grøn, ja. Og de er nået i en alder, hvor, så vi kan se, at grøn her vil lege lidt med mine tæer, måske. Kommer det, er det ikke grøn og brun? At de er begyndt at lege lidt med noget. De leger normalt også med bamser. De er lige kommet til vask, fordi bamserne var cirka lige så beskidte som I var. Så de kan være livligere end de er nu. Nu har de altså lige fyldt deres maver og var faktisk en lille smule træt. Ikke også? Fordi ellers så er I blevet en dejlig legesøge. Ikke også?
Og det interessante er selvfølgelig kamerastativet, som altid. Så sådan umiddelbart ligner de ser det, at de tror, at det er et dyr af en slags. Hunden, vi kan høre i baggrunden, det er Ruby, som bor deroppe ved siden af den amerikanske cocker. Hvad? For din opmærksomhed. Kan I ikke bare stå deroppe til det? Men I kan se, det de gerne vil, det er jo, de gerne vil følge efter de der fødder der. Ikke også?